Har du brug for hurtigt at varme for eksempel vand op i en gryde, så kan du slå boosterfunktionen til på de forskellige zoner. Kogepladen her har boosterfunktionen i to niveauer. Derved kan du opnå et langt hurtigere opvarmning. Det er ikke altid, man har mulighed for at stå foran kogepladen hele tiden, og sommetider så kan man godt have brug for at pause madlavningen. Det er her stop-and-go-funktionen kommer ind i billedet. Det giver dig nemlig den mulighed for at sætte tilberedningen på pause, så koger tingene ikke over, mens du er væk. Og når du kommer tilbage, så fortsætter du bare tilberedningen, hvor du slap. Derudover så får du også nogle andre funktioner, som helt klart vil lette de tilberedningerne for dig. Via en temperatursensor varmer den zonen op, så f.eks. gryden, du har stående, enten er 42 grader, 70 grader eller 94 grader varm. Hvis du tænder den på niveauet ved 42 grader, så er det helt perfekt til at smelte chokolade og smør direkte i gryden. Ved 70 grader kan du holde din mad varm uden risiko for bakterieudvikling. Og ved 94 grader tilbereder du maden lige under kogepunktet, uden risiko for overkog. Kogepladen er facetslebet, så den vil skråne flot nedad mod din bordplade og give dig et fuldendt look. Designet er helt minimalistisk, uden logo, så den passer til din ovn, uanset mærke. Den har helt sort glas, hvor du ikke kan se ledninger og zoner igennem. Og den registrerer automatisk, hvilken zone du placerer kogegrædet på, og viser dig så, hvilken betjening du skal bruge. Du har også en fleksibel zone, som forbinder to af kogezonerne, så de fungerer som én samlet. Kogezonen kan kobles sammen som én i venstre side, og koblingen sker automatisk, hvis du placerer en gryde eller en pande over de to zoner på samme tid. Funktionen er rigtig god til, hvis du har større brædepander og gryder, hvor en normal zone ikke er stor nok. For eksempel kan du bruge hvidt grillfad i støbejern, som passer perfekt til en brokoblet zone. Den er rigtig god til tilberedning af kød og grøntsager, uden at maden brænder på. Og har du nogle spørgsmål, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.